Manchester United runder sæsonen af mod Bournemouth, eller ikke hele sæsonen, de har jo lige en FA Cup, men i hvert fald Premier League-sæsonen, og de smed jo drømmen måske om Champions League, da de tabte forleden til West Ham. De har en sidste spinkel håb, de skal vinde over Bournemouth, og så skal de samtidig håbe på, at Swansea slår Manchester City. Det er det eneste scenarie, der gør, at de kan hende på den der fjerde plads. Nu skal de i hvert fald gøre deres egen del af arbejdet. Kan de så det? Kan de rejse oven på den her West Ham-skuffelse og slå Bournemouth? Det bør de kunne, men jeg tror, det bliver sådan noget kontrolleret noget, og ikke en specielt levende. Desværre, det har godt nok været en dårlig sæson for Manchester United, hvis de igen slutter. Og må kigge langt efter Champions League-pladserne, så er det jo bare et mareridt for dem, der holder med Manchester United. Så jeg tror, det bliver sådan en fodboldkamp mod Bournemouth, hvor United vil kontrollere det, vil have bolden meget, ikke skabe specielt mange chancer. Og så, det spiller jeg til med før, vinde anden halvleg isoleret set, lidt eller de gjorde mod Norwich senest. Bournemouth vandt den omvendte kamp med 2-1 på hjemmebane, og har spillet faktisk meget godt her i slutningen af sæsonen, selvom de ikke rigtig har så meget at spille for. Jeg tror trods alt hjemme på hjemme i Manchester, at Manchester United de kan vinde kampen, og der er ikke så meget værdi at spille den rene sejr, men jeg tror, det bliver tæt, og jeg tror, som du siger, det er lidt kontrolleret, og vi har jo ikke set dem sprudle afsted. Så en United-sejr med præcis et mål, så må vi se, om det er nok til at komme op på fjerdepladsen, eller om de nøjes med den femteplads, og så hænge hatten på FA Cup-finalen her om et par uger. Siger sagt, at de skal kigge langt efter Champions League. Det behøves de ikke. De skal bare kigge til den blå ende af Manchester. Ja, det er langt nok, tror jeg. Det er rigtig langt. Jeg er den overbevisning. Jeg tror ikke, at skulle Manchester United have nået det her, så skulle de have vundet, så skulle de have holdt den 2-1-føring mod West Ham. Det gjorde de ikke, så nu må de bare erkende, at en pokalfinale, det er, hvad det kan blive til i den her sæson, og så er det at lære at elske Europa League en gang til i næste sæson. Og det bliver hårdt at se, hvis Liverpool vinder Europa League, så er der både City og Liverpool i Champions League. Det vil slet ikke være til at bære. Slet ikke være til at bære, hvis man er United-fan. Det er jeg så ikke. Jeg har meget svært ved at se, hvordan den her kamp skal udvikle sig. Jeg giver sagt meget ret i, at det kan godt gå hen og blive pænt uforudsigeligt. Den indbyrdes statistik mellem holdene, den er jo ikke i Manchester Uniteds favør. Okay, det er også kun én kamp, men jeg har stadigvæk tabt den. Så jeg vælger at sætte lidt mønter på ham, som i hvert fald viste, at han kan finde netmaskerne, og gjorde det på den der sidste kamp, Boleyn Ground, i mandags. Anthony Martial til at score en enkelt gang, og så må kampen så ende. Kan de holde opvarmningen modsat mod Norwich? Ja. Modsat mod Norwich. Ej, nu skruer han jo forleden. Nå, i hvert fald en svær kamp, der vinder Manchester United, hvor de altså skal klynge sig til den der sidste spinkle håb om måske overhale Manchester City og få en plads i Champions League-kvalifikationen.